Lad os sprække døren. Endnu en hjelm. Ja. Åh, fuck ham. Ja, når de gør sådan nogle loops. Yes, der fik vi slagen på. Hvor er de andre der? Er de sjukken af, eller? Ja, det er det sgu. Små chickens. Så vi har bare, eller hvad fanden man siger. Hvis vi får ham op i et hjørne, så vil han dø. Er jeg stadig på min stationær? Eller jo, stationær og bærbar. Grunden til det er på grund af, at min telefon blev konfiskeret i skoletiden. Så skal vi have en potions. Et godt apple. Og så skal det åbnes. Ja, der stopper jo sådan en lille lue. Han løber stadig rundt simpelthen. Oh yeah. Now we talk. Oh, potions. Dejligt. Dejligt, dejligt, dejligt. Det er hvad Nicolaj kan lide. Nå, hvor er det andet løb. Er det baconfyren, der hoppede ud der? Ja. Det er det godt nok. Åh, oh, godt, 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 kom nu. Åh, oh, jeg var tæt på det. Han er simpelthen nede på ham der. Ej, hvor de pisser mig i det der dimse der, mand. Sådan, sådan. Jeg ved, om du er gået på sin spring 2. Det vil jeg sige, det er ikke engang. Det vil sige, jeg skal sætte i... Jeg holder. Kom nu. Jeg ved lige det her. Og der vil gå. Åh, han fik gået. Åh, shit yeah. Hvor er det vildt? Fuck! Hvor er det vildt? Fuck, man! Det var svært. Vi er faktisk væk 3. Ha! Det var vildt, det her. Woo! Det var jeg kalder rigtig PvP. Ja. Woo! Det var godt, det der. Det er det skal røres. Så godt, jeg har en lille
Ja, der er jo udfærdsøjen. Det her, det er med Kodishi. Det her er mit OP-stof nu. Oh my god. Det er vildt. Og sådan, det går der også bag ved. Det er min gode kister. Så den PvP fight, den den er jeg pænt glad for, at jeg er kommet nu og ved, prøver på dansk, involveret i. Et godt par sko. Fuck, hvor er det fedt, mand. Skal vi lave nogle potions? Hvem var det egentlig, der dræbt? Var det ham, der var på Dalsdumsen, eller hvad? Det kan vi se på videoen. Fuck yeah, man! Christ, det er vildt. Og der repair sig i spawn, det vil sige, jeg går op med det her, og så bliver det repairet. Det er vildt, det her, guys. Og jeg ville faktisk ikke have fået det uden jer. Men jeg ser lige, at jeg klipper lige hurtigt. Så bare roligt, jeg slutter at gøre allerede. Men jeg klipper lige hurtigt videoen, og jeg flyver op og redder lidt mærmere, så vi ses lige om 2 sekunder. Hej guys, jeg er tilbage. Og jeg er bare i gang med at købe lidt extra balls. Så jeg kan få opereret. Nå, sådan er det. Wait. Det er fordi, han er jeg spurgte efter, hvem der solgte XP Bottle, så tænker jeg bare lige min gode vens shop, og han solgte. Det er altså den shop, jeg viste dig, så I er ikke gået glip af noget. Og Hero Pickaxe, det er altså den pickaxe, I har set. Jeg har 2 af, og en Elite Pickaxe. Jeg tror på et tidspunkt, jeg laver en giveaway, hvor jeg giver Elite Pickaxe'en, og fuld EV Upgrade 3 og sådan et det er sådan et 50-50 med hvad jeg giver jer, når der er over mig selv at bestemme det. Jeg synes, det her, det er det vildeste. Sharpless V Firespec 3. Sygt. Det er hvad jeg tænker. Hvor er hjelmen? Den er der. Har jeg nogle andre bukser? Det er perfekt. Jeg skal have 2 sæt med nu, for nu gider jeg ikke det pis med, at jeg mangler. Jeg får lige repareret færdig, og lige fundet det som sko, og så vender jeg tilbage. Bang! Så er vi færdige, guys. Så skal jeg bare lige have fundet mig disse her. Og så er vi til PvP igen. Og så hvis jeg får det der stærke armor igen, så bliver jeg ultra lykkelig. Men det synes, guys, det er jo vildt. Hvis det ikke var for, at jeg havde en YouTuber, så havde jeg haft det. Men det der. Hvor er jeg glad for jer, guys. Virkelig glad for jer. Fed at holde bare alle sine gutterbos. Thomas, man. Jeg kan faktisk lige vise jer, hvordan man kommer rundt op. Men det er ret fucked. Det kan virkelig godt genere en, det her. Når man falder ned igen. Det ser ikke så svært ud på grund af klam. Prøv at se. Det er det der. Nu det skal. Kom så. Ja. Ja, ja. Kom så, nej. Der. There we go. Jeg glemte faktisk ret godt lige der. Men som I kan se her, så er der PvP her. Der er PvP lige der. Altså hvis du hopper på den der, se, der hvor hoppet står, der er PvP. Han faldt næsten helt vandet.
Det er jo også det, man går efter, når der... Nope, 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 nope. Okay, okay, mand. Jeg er lidt godt at blive for. Hvis jeg nu falder ned, så har jeg ikke så meget liv tilbage. Der var en eller anden faldt ned og døde. Pis! Har der faldet nok ned, håber jeg. Det er... Jeg var lort til det her pis. Oh, der var noget bebe, jeg så der. Var der? Nej. Det var bare tjent. Tænkte jeg nok måske. Min skilt, de fløj lige af der. Hvis I forstår mig. Oh boy. Min skilt er sådan lidt væk i mit liv nu. Okay, vi tager bare hoppet. Jump forward. Never. Okay. Vi går bare ud efter en pp. Episode her. Hvad er det? Når han skal købe VIP Plus, eller opgraderet til VIP Plus. Jeg ved ikke, om der er PvP heroppe. What? Jeg tror faktisk, at vi skal tage af. Skal jeg klippe til noget spændende? Skal. Ja. Yeah. Jeg tror faktisk lige, jeg har med her på. Jeg gør det, så bliver det boring. Nej, ja, guys, jeg klipper til, der sker noget spændende, så vi ses lige om 2 sekunder. Guys, ved I hvad sker? Der sker det her. Jeg fælder lige med at reparere mit enkelte, desværre. Det er godt, at vi får sjov. Nu får man halvstort til at falde ned. Oh shit! What a knockback! Wow! Det var sygt! Ja. Jeg skal pisse. I må lønne skulle have klippet sådan en video. Jeg kommer lige. Jeg tænker, vi klipper med lige om lidt, tror jeg. Ja, det gør lige faktisk lige på toilet, så right back. Klip. Ja, jeg er tilbage. Så jeg er tilbage, og... Ja. Der er ikke sket noget siden. Wow, du var hack. Hvordan fuck kunne han gøre det? Han flyhackede bare op. Yes, sure. That was egg. Busted boy, Zimzy. Flyhacker. Nå, guys. Den kommer også lige ud som en enkelt lille dims. Det var lidt godt af det for hele tiden. Så er det bare et nyt jump. Run for en op! Hvis nogen falder ned, så hopper jeg bare ned efter dem. Så ser jeg, hvad der ikke vil.
Ja, det var han. Det var det sjovt. Det var da pudsigt. Sådan er man det, ikke? Hun er tør. Okay. Au. Like. Redmine. Hack. I recorded it. Fuck, hvad er det? Okay. What is that? He fly hacked. Han har det nok bag ham der. Wow. Jeg bare spørger, om jeg skal stå her og vente på, at folk kommer. Eller små mus, hvorfor gider de? Hvorfor gider de prøve? Øj, hvor er det blevet så mig? Shmanoops. Det hedder dem. Shmanoops. I skal aldrig være sådan under mine subs, og jeg elsker jer. Ej, okay. Nok er det. What is that? Men guys, jeg tror ikke, der skal så meget lige nu, så... Så tager jeg igen for i dag. Så... Det var alt for i dag. Hej hej. Vi ses meget snart igen her på kanalen. Husk like, subscribe og kommentere. Giv os lidt feedback. Og del.